big gap, big gap, big gap, big gap. SpongeBob, big gap, pants okay. SpongeBob, big gap, pants okay. Big gap, big gap, big gap, big gap. SpongeBob, big gap, pants okay. SpongeBob, big gap. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi lave endnu en video af vores karriere med vores lastbiler. Jeg ved godt, vi startede lidt overpowered, men i dag der køber jeg en, der skal køre for os. Og han kommer til at køre den her, fordi vi skal have en ny lastbil til os. Så lad os se, hvad vi kan købe. Nu kører vi ikke brugte mere. Nå, vi havde lige et job. Nå ja, vi skulle lige over broen nu. Det havde jeg da fuldkommen glemt. Nå, det må vi lige klare. To sekunder, vi har lidt nogle tekniske problemer. Jeg har fået fikset for problemerne, så lad os komme videre. Lad os køre en job.
den her lastbil skal være, men I bestemmer, hvad den næste lastbil skal være. Jeg går efter jeres tid. Jeg har også lige skrevet i kommentaren, at lyden ikke var så god på den sidste video, men det var den så heller ikke. Den var ikke særlig god. Det vil jeg så godt give ham ret i. Men tak for at du skrev det til mig, så jeg ved, hvad jeg skal gøre. Skal vi købe sådan en? Jeg skal customize den. Jeg har ikke tjekket, om modsene de har fejl på, så det må jeg lige hjælpe mig med. For nu tester vi dem. Den er fed. Den tager vi den med på, og så siger vi, der skal der være noget her. Det er tonede ruder. Helt off. Det ved jeg faktisk ikke, hvad var det der. Skal den have det på? Ja. Nu prøver jeg at køre sådan en med det på. Skal vi da have en... Jeg må også godt være lidt køn. Sådan der, og så siger vi sådan der. Skal det være sådan... Ej, vi kan sound. Den ligger bare der, fordi... Jeg behøver ikke have begge sider. Au. Au. Den der. Skal vi lige pille ved lygterne? Ej, så skal det være det der old school. Oha. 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 Er fed. Er meget fed. Vi køber bare den der. Skal lige pille der. Paint selvfølgelig. Skal lige noget der. Runde. Ej. Hvis der er nogen, der leder efter det, så tag det mod her. For det kan det. Er fedest. Og så skal det være... Det gør sådan der. Og så går vi ind i den lige under noget. Så nu skal jeg lige se den der. Den er pænest. Skriv lige, hvad for en app I helst vil have at køre i. Det vil bare gøre det lidt nemmere for mig at vide, hvad jeg gerne vil se mig køre i. Mig fed. Skal jeg have en hund med? Skal vi tage en hund med? Det kunne da være meget sjovt. Kan man også have sådan noget med? Hvad er det der altså? Så har vi en computer med. Og har jeg sådan en. Hvad skal der være lys i? Det skal der være en... terning. Jeg kan godt købe 2 dage. Så har vi lige designet den. Skal vi sælge den anden? Det har jeg valgt nu, det gør vi.
Og så skal I vælge, om vi skal have en Scania mere. Lige igen. Her holder den. Lad os lige igennem, det er nok en god idé. Så det hele ikke går fuldstændig mokka. Der er også lige en trailer til den. Vi har ikke og så har vi en lille trailer derfra. Så ser vi, man kan sige 4,4, man kan sige 4, vi siger den, og så skal den have 2 aksler. Jeg skal bare lige finde den rigtige. Den der. Og 4 aktel. Den er så ren. Jeg skal nok lige have til København. Så har vi også lige betalt for den ene. Og så gemmer vi selvfølgelig, så vi lige har sikkert. Men så quick traveler vi lige til dernede. Nu så er vi der. Let's go. Så i hella. Har vi ikke... Det er bare lige min hjerne, der lige skal tænke sig en omgang. Men det er sådan, den er, jeg kører i. Jeg synes, den lyder godt, og den kører faktisk rigtig godt. Men lad os lige finde en lille bitte fragt. Det er bare en lille bitte fragt. Jeg sagde en lille bitte fragt, tak. Det her det bliver over 2 dele, kan jeg mærke.
oliventræer. Og vi tager lige holder her, og så ser vi også det afsnit. Ha' en god dag. Ses i næste episode. Hej så længe. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even